Jeg glæder mig som hvert eneste år af et nyt år og en ny forestilling og et nyt publikum. Selvom der er mange genganger, så er vi jo fuldstændig oplagte på at lave verdens bedste forestilling. Det er vi hver gang. Vores største udfordring lige nu, det tør jeg godt sige, vi bliver klar, det er der ingen tvivl om, men den største udfordring, det er at få kamelen til at hoppe på tungen. Vi har prøvet med rasp, lave en bramme af rasp, vi har hældt ud. Kameler elsker rasp, og så simpelthen få den til at spise det. Det jeg skal have styr på, det er mine tropper. Jeg er jo heldigvis cirkusdirektøren, så jeg kan tage nogle beslutninger. Hvis der er nogle danse, der er for svære, så kan jeg skrive mig selv ud af dem. Hvis der er nogle ord, jeg ikke kan lære, så kan jeg jo bare sige, dem vil jeg ikke sige. Og det er jo et privilegie, som en direktør har. Men ved du hvad? Jeg har slet ikke tid til at stå og snakke med dig, fordi der er så meget, der skal være styr på, inden vi kan holde premiere. Så ja, det er ikke for at være fræk, men vi ses, om ikke andet i teltet.